Nu optager Skal jeg begynde? Fuck, jeg skal seriøst have en pose. Ikke en gennemsigtig pose. Kom nu. Jeg har aldrig smagt den her før. Det er den, jeg skal starte med. Ej, snyd. Ikke for noget, man skulle have haft den der shirt-sang på, og så skulle hun ned og drikke den inden, det sang herovre. Nej, det gør vi ikke. Øj, det må jeg ikke. Og helt til bunden. Det er ikke engang det. Det er lige meget. Hun drikker den. Oh my. Jeg hader Baileys. Jeg skulle have taget flere af dem. Ad. Og jeg har en ny shots på tilbage. Du kan godt drink it up. Jeg tager ikke det der. Jo, Det skal du. så gem det til sidst. Jeg synes bare aldrig nogen, der kan tage shots. Kom så, Gisette. Two to go. 7 to go. Jeg kan seriøst ikke det der Baileys og Nej, du... Jo. Lidt længere tilbage. Nej, du er 18. Det er din skyld, du er 18. Nej, det er snyd. 1, 2, 3, nu. Ned. Du kan skylle af om lidt. Kom så. Ad, føj. 1, 2, 3, go. Jeg kunne ikke gå så ud og kigge på det. Jeg får lyst til at lave en. Du skal drikke den helt ud. Jeg får lyst til at lave en. Kom nu. Jeg tager seriøst ikke. Jo. 3 tilbage. Så tag de der skyld af med den der til sidst. Okay, så 3 tilbage. You can do it. Halle, du kan klare den. Snyd. Godt. Skyld den ned. Hvad synes du?